Mit navn er Mads Skipper, og jeg, for jer der ikke lige kender mig, jeg har haft vagt her på børneafdelingen, og nu er det jo lige tid til 5 minutters undervisning, og jeg har valgt en af vagtens patienter for lige at komme ind omkring noget omkring status astmaticus. Så jeg vil lige kort fortælle jer om en case, vi havde her i vagten med status astmaticus, og så har jeg sådan 3 pointer, jeg synes, der er vigtige at tænke over, når man har med et barn med status astmaticus at gøre, som jeg tænker, vi kan diskutere ud fra. Så det er ikke en uddybende beskrivelse på nogen måde af status astmaticus, eller hvordan man skal forholde sig til det, men lige nogle læringspointer, jeg synes, jeg drog ud af aftens og nattens vagt. Min case omhandler Julie på 3 år, og Julie hun blev indlagt i går aftes. Hun har en forhistorie med astma, som vi har set hende med i tidligere børnemodtagelsen, og kommer ind med et let forværrende tilfælde, bliver set af vagtlæge, tiltagende astmatisk vejrtrækning og hoste og tydelig forkølet og kataralsk, og beder også om at vurdere. Hun er faktisk ikke så påvirket, da hun kom. Hun har en fin ildsituation omkring 97%, lidt påskyndet vejrtrækning, en lidt øget respirationsfrekvens omkring de 30-32, men egentlig rigtig fin, men væg så tydeligt. Vi kan tydeligt høre i hendes XP, at hun er astmatisk, og en glad pige, er i hvert fald sådan, vi tolker hende til at starte med, griner meget, og kan måske sådan bagefter være sådan lidt nervøs latter, hun faktisk har vist. Men hende indlægger vi jo begynder nogle inhalationer efter instruksen, og hun får relativt tætte inhalationer, og så ser jeg hende igen omkring midnat, hvor jeg får at vide, at nu synes plejepersonalet ikke, at inhalationer har den samme effekt, som de har haft før, og der begynder hun at være tiltagende forværret med tydeligere indtrækninger, og hendes respirationsfrekvens er nu op omkring de 44, og der har vi altså kørt tætte inhalationer, og jeg beslutter, at nu er vi ved at være der, at vi skal gå i gang med et Briganyt-drop og Solmedrol intravenøst. Og mens vi gør klar til det, der kan jeg også se, at hun faktisk bliver endnu mere påvirket. Hun begynder at få abdominal respiration, og hvor hun tidligere på aftenen har været den her glade pige, nervøse grine, så er hun nu tydeligt begyndt at træt. Vi får lagt droppet her, og til sidst ender hun faktisk med at være så træt og udtræt af det, at jeg synes, at vi skal have hende på intensiv til overvågning. I forløbet har vi også taget nogle kapillære gastal, som vi har gået og kigget på, og det er faktisk først ved min vurdering af hendes træthed til allersidst, at man kan se, at der er en tydelig ophobning af CO2, og hun virkelig er ved at være udkørt, også biokemisk. Så en grund til at tage Julie som case med en status astmaticus, der kommer ind og ikke er så slem til at starte med, men lige så stille forværrer sig under indlæggelsen, trods vores behandling, som vi må intensivere løbende, er både, at vi selvfølgelig skal tænke over mekanismen, hvad der sker ved status her, billedet af luftvejene skåret sammen, altså den fortykkede bronke, slimhinden og slimen, der kan være i vejen, men også husk på, at ved børn er omfanget og radius meget mindre, så det vil sige, at modstanden ret hurtigt snæver til, og de bliver hurtigere dårlige end for eksempel større børn og voksne vil være. Men ellers de her 3 obs-punkter, at huske, at når patienter har hypoxisk distress, så kan vi godt let forveksle det sådan med det, man vil kalde emotionelt betingede symptomer, altså den her nervøse latter, og hun egentlig frembrug mere formentlig har været hendes kropslige fornemmelse af, at der er noget, der er galt her, og hun har haft svært ved at udtrykke det for os. Og så er det klinikken, der er afgørende for
intensivering af behandlingen. Så det er de kliniske symptomer mere end at de gentagende gastal skal være. Dem kan vi bruge som en medhjælpende parameter, men vi skal huske, at vi skal hele tiden følge det kliniske forløb og holde øje med patienten. Og så den sidste bulle, at man må aldrig forlade en dårlig astmatiker, at de må ikke være alene, og de skal intensivt overvåge, så derfor vi også endte med til sidst at lægge hende på intensiv, fordi vi kunne se, at det gik den forkerte vej. Så det var sådan min hovedbudskaber, sådan på baggrund af casen, som jeg så nu selvfølgelig gerne vil høre jeres kommentarer til, ud fra det, jeg har fortalt. Og jeg har ikke valgt, vi kunne godt gå i detalje med behandling, og hvornår skal man tage røntgenbilleder, og hvornår skal man overveje sit antibiotisk behandling osv. Men jeg synes, det her det var lige de punkter, vi skulle tage i dag og drøfte. Ja.